Du kan omstille dit opkald ved at vælge omstillingsfunktionen på tastaturet eller soft-tasten under omstilling. Du vil nu høre en klar tone. Nu taster du det nummer, du vil omstille til. Efter cirka 5 sekunder ringes der op, og når opkaldet besvares, kan du føre samtale med personen, du omstiller til. Omstillingen finder først sted, når du lægger på. Hvis du ikke vil vente 5 sekunder, kan du aktivere soft-tasten Kald, efter du har tastet det nummer, du vil omstille til, og du vil straks ringe op. Hvis du ikke ønsker at tale med den, du omstiller til, kan du så snart du hører, at der ringes op, lægge på. Samtalen er nu omstillet. Hvis du har indkodet numre på genvejstasterne, kan du omstille opkaldet ved bare at taste på genvejstasten ud for det nummer eller person, du vil omstille til.